Hvad så? Ole og mig her. Ej, du er dårlig til at lave introer. Jeg ved det, jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle sige. Vi spiller igen ind på vores Minecraft Dirt-verden. Jeg kan se vores Ja, jeg kunne også... jeg kan se dildo-masten og vores tv-studie plus bodyguard dernede. Altså, jeg kunne også sige old school, Ole og... Weedman. Vær hilsen, mine damer og herrer. Hvis I kan huske vores kanaltrailer, hvor vi sagde noget med Weedmaster, med kanalnavn og sådan noget, ikke? Så har jeg faktisk lige fandt på et her. Hvad? Old school weed. Nej, det er jo gammelt, så... Det var en navn. Forældet madvarer, det ved du godt, over sidste salgsdato, det er ikke sandt. Men jeg har tænkt over, jeg tror jeg har skiftet tilbage til mit gamle navn. Startnavnet. Weedmaster. Weedmaster. Godt. Så old school Ole Så kan jeg drille ham igen med, at han tager stoffer. Ja, og hvad så? Jeg er ligeglad. Nej, Og jeg kan ikke finde ud af at bygge snemand, så det bliver Ole den her gang bygger. okay. Vi kan bygge sammen, du skal bare hjælpe mig med at gøre det her. Lave shipet større og større. Nå, okay. Det var altså ikke så svært alligevel. Efter det her check skal jeg lige se. Og det går, jeg kender faktisk en, der laver introer, så jeg kan få... Det skal ikke være sådan en no-scope, noget MLG Pro intro eller noget. Det bliver... altså, jeg kan få en rimelig god intro. Jeg kender en fra min klasse, der laver introer. Han laver introer, Okay. Hey. Okay, du gør det der, så gør jeg det med dig. Men, hvad med best friend, eller... Best friend, du ved det. kanalnavn? Jeg tænker bare, lad os snakke om noget kanalnavn. Hvis det er. Nu når vi alligevel bygger på vores snemand, så kan vi godt snakke om et eller andet. Ja. Best friend gaming. The Weedmasters. Den her, den er taget for højt. Det øverste etageskab, ikke? Nå, okay. Best friend gaming. Gamer best friend. Gamer best friend. Oh my fucking god! Din søster er irriterende. Hvad er det? Hun skriver til mig hele tiden. Thea, Mikkel kan ikke lide, du skriver til ham. Ikke når man filmer, altså det er bare lige... Det er bare lige når man filmer, så er det bare et dårligt tidspunkt, man får alt muligt besked og pis. Det er det. Det er bare lort. Det er bare. Det er som om, hver gang alle begynder at filme, så skal sms'erne komme. Det synes jeg lidt, jeg har lagt mærke til med danske YouTubere. Det er sådan lidt... Hver gang man lige har startet en optagelse, så begynder sms'erne at komme. Det er typisk YouTube. Ja. Hov. Har jeg sat den forkert eller hvad? Nej, det er bare skal være. Hvad var det, du var ved at sige noget med weed eller noget? The Weedmasters. Ja, det lyder godt. Eller Weed Bros. Okay, jeg klipper bare når det er. Du kan bare sige, velkommen til Beep, og så siger jeg, hey, vi skal afsløre det senere. Det kan du bare redigere. Okay. Ja. Prøv at se, første del af vores snimmer er færdig. Prøv at se. Nej, det bliver smukt. Min er bare grim. Lidt pænere end en dildo med en snimmer. Det var en snit-dildo. Lidt pænere end en dildo, man, så kan den heller ikke overgå. Ja, den kan ikke overgå den lidt pænere end dildo, men ikke så meget. Dildo er fantastisk. Dildoer, det er bare sådan nogle, yes. Oh yes, I like this. Okay.
Ja, det er en fejl. Okay, jeg tjekker lige at se, om der er nogen symmetriske fejl. 2 sekunder. Det hele ser ud som om det er okay. Godt det? Jo, det gør det. Vent. Det ser fint. Nej, vent. De her kanter her. Men der er en kant herovre, der er lidt... Der. Jo, vent. Og hvorfor? Sådan der. Sådan der. Der skal være en kant her. Ja, vent, stop. Vi har fikset det, ikke? Okay. Hvad så med nu? Ja, perfekt. Jeg lægger det. Jeg flækker dem. Okay, undskyld. I'm so sorry. Det er bare din søster, der skriver. Okay, undskyld. Ja. Smiley face. Nej, hun skal så ikke smiley face, men... Okay. Herfra er det nogle symmetriske. Du har lavet det forkert her, Ole. Ja. Der. Det er sgu... Nå, sådan. Symmetrisk. Ja, nu, endelig. Sådan! Yes. Derfor ikke kunne noget. Det her, det er godt. Yes. Så skal vi bare bygge ud af igen, så skal vi lave øverste krop. Det er smukt, Ole. Vi er et godt samarbejde. Når jeg siger navnet. Okay, jeg siger bip, bip, bip. Og kom, vi skal udvide ringene mere. Du har jo allerede set byggemetoden nu. Pas på, der er bag dig. Bare sådan, så... Ja. You are ready til at smadre din ryg ind i en sne. Det gjorde jeg. Hvorfor har du puttet sten i sneen? Undskyld, jeg har lavet en isblok ud af sneen. Jeg er meget ked af det. Men det skal ikke være større det her. Skal vi lige tjekke Simi? Oh my fucking god! Hvad? Så får jeg sms'er over eller så får jeg Facebook-beskeder. Hvilket den øverste etage skal ikke være. Hvad? Det øverste skal ikke være. Ah, okay. Så får jeg fucking Facebook-beskeder. Hey! Oh my fucking god. Oh my fucking god, jeg kan ikke mere nu. Log ud af Facebook. I min telefon, så det er ikke bare sådan, jeg kan logge ud af Facebook. Jeg får fejl. Symmetrisk! Ja. Jeg har godt set det. Den er fejl her. Ja, jeg har også fået fejl. Vent lige. Men fuck, nu kan jeg ikke finde fejlen længere. Kan du finde fejlen her? Ja. Der skal være en. Det her, det skal ikke være der. Nej, det skal ikke være der. Det her skal da ikke være der. Hvis det kan, det skal være. Det der skal ikke være der. Nu begynder det altså form. Ja, det bliver en smuk snemand. Kom ud og lege med mig. Hvordan vil du lege? Ad for helvede. Kom ud og lege med mig. Ole, der er noget galt her. Der er noget fuldstændig. Kom, vi løber ned. Vi starter lige forfra. Den er ikke symmetrisk. Jeg kan ikke klare det. Min OCD går amok. Jeg har bare en OCD i Minecraft. Hvad er OCD? Hvad? OCD? Ja, jeg har. Det er det eneste tidspunkt, jeg har OCD. Det er når det gælder Minecraft. Hvad er det? Ved du ikke, hvad OCD er, Ole? Nej, det er ingenting. Nej, det ved vi godt. Det er når alt skal være fint og perfekt og symmetrisk. Ah, ja, det synes jeg også med Minecraft. Der skal ting være symmetriske. Det ser så grimt ud, hvis de er sådan ikke symmetriske.
Det er ikke symmetrisk. Ja. Ja, vent lidt. Alt det her væk. Så finder vi lige fejl. Der er fundet en fejl der. Altså, hvis vi går indenfor, så vil jeg sige det Sådan. der er lige en fejl der indenfor. Indenfor sæt. Der er et fejl her et sted. Jeg har fundet en fejl indenfor. Der skal være 3, men hvis jeg smadrer den der, så går der hul. Okay, det er jo der 3 der og 4 der. Okay, det var fordi der skal være 3. Min fejl. Jeg har fundet, der var ikke nogen fejl alligevel. Yes. Okay, så... Sådan. Lad os lige prøve det her. Husk nu med det samme. Ødelæg dem, som du ved, du skal bruge for at kunne lave det rundt, fordi ellers så kan det være, at vi laver symmetriske fejl. Okay. Nå. Det er jo lige være lidt kritiske. Okay, det her det skal være en etage længere ud. Yes, sir. Det er koldt. Ja, det er det. Det er også fordi, det er så sne. Altså, det er sne, vi bygger med. Ja. Mine tænder bliver helt kolde af det. Jeg ligger også syg, og så bygger jeg med sne. Helt klogt tænkt, Ole. Jo, jeg er verdens klogeste mand. Du er Einstein. Du bliver ikke klogere. Hvordan ser det så ud nu? Det kommer nok til at være noget. Okay. Det ser smukt ud. Kom så, i den arbejde. Du går i gang. Okay. Sådan der. Sådan der. Jeg så... Nej! Oh my fucking god. Jo. Altså. Så det er helt symmetrisk lige ud. Tror jeg. Ovenfra gør det. En længere ud. Den her kugle nummer 2, den er lidt svær. Hvad så, Ole? Vi må finde et emne at snakke om. Vi er lidt stille, synes jeg. Ja. Og det. Jeg skal snakke om. Ui. Vi har et problem. Den er ikke symmetrisk her. Sådan der. Jeg tror jeg fik. Den skal være 3. Nu skal vi se. Det er godt, vi har Ole til at fikse nogle ting. Okay. Kan det være sådan, det skal være? Ja, det er sådan, det skal være. Oh my fucking god. Det var bare... Sådan. Det var bare første kugle. Okay. Kig op. Er det symmetrisk? Det er symmetrisk ud. Jeg synes også, det er symmetrisk. Det er bare ikke så klogt, når der kommer en sky i vejen. Ja, det tror jeg nok. Men det ser meget symmetrisk ud. Ja. Okay, og så skal vi have der 1, 2, 3, og så er det 1, 2, og så skal vi gå ind ad igen. Okay. Kom hele vejen rundt. Skal Vi det skal bare op? bygge ovenpå, bare bygge ovenpå. Okay. Jeg er lidt langsomt til at bygge, når jeg er på mærken. Ja, det er altid meget på det der. Så har vi bare Minecraft bygger her og skødsene, altså. Vi kan bare Vent.
Vi kan bare så totalt meget... Der skal ikke bygges mere på her. Vi ved Så bare... Nu skal den gå ind af igen. Vi ved bare, hvem der har skillsene til at bygge. Det er helt klart Ole. For det er ikke mig. Jeg har miner-skillsene, vil jeg sige. Ja, du kan stå og hakke på en sten med en hakke. Stort tillykke. Ja! Jeg kan ikke finde ud af andet. Når det gælder Minecraft. Men jeg kan ligge på top 10. Hey, du står i vejen! Men jeg kan ligge øverst på i Counter-Strike-runden. I en Counter-Strike-runde. This is looking weird. Yes. Går lige til morgen igen. Altså, jeg kan godt se, at det skal blive til en snemand. Come on. Hvad er det nu laver? Hvad? Hvorfor har du gjort... Hvorfor satte du mig i game mode? Jeg har gået til at trykke på det forkerte. Okay, jeg var lige bange, hvor du skulle til at lave noget andet igen. Nej. Okay, slut. Altså, jeg kan godt se, at det skal være en snemand. Men jeg kan ikke helt se... Altså, jeg kan se bunden og så formen, men det hovedet, det kan jeg ikke se. Nej, vi var bare... Jeg tror, vi lavede det. I stedet for at lave det her til den øverste krop, så laver vi det her til hoved. Så vi står af en krop og et hoved. Det tror jeg er bedst. Ja, det kommer til at se lidt opmærksomt ud. En kugle mere, det kommer bare til at se vildt døgt ud. Okay. Yes. Så vi skal bare have den her til at gå hele vejen ind. Yes, Ole. Yes, Ole. Godt det. Se, det er det her, jeg taler om. Miner eller byggeskidsen, altså. Ja. Det her er ikke det her, jeg bare lavet grimt. Det her er ikke, det havde bare været en stor lang pæl. Okay, lad os så se. Jeg vil sige, det er smukt. Jeg har fundet en fejl. Har du fundet en fejl? Ja, Hvor? ja. Men den er væk nu. Okay. Jeg vil sige, det er smukt. Bygger vi så også lige hovedet? Det her, det er hovedet. Jamen ansigtet rettere sagt. Ja, lad os få det til at vende den her vej. Okay. Hvorfor gør du det ikke med kulblokke? Jo, det ser nu til ud. Jo, det mangler en næse. Men det kan vi ikke lave. Men jeg Jo, laver... kan. Vi kan. Kan vi? Ja, vi kan så. Jeg har lige noget, jeg skal lave på den. Ole? Det bliver til at have den. Rap. Den har fået grøde kinder. Jo, Yeah. jeg ikke have nogen næse, den er nu død. Jo, jeg springer dig i luften med det ting nu. Det gør du ikke. Jeg vil have et screenshot af den. Flyt den, Ole. Vent. Snapper. Nå jo, vi skal have et screenshot, så skal vi bruge det som billede. Se. Ikke? Ja. Okay, flyt dog. Jo, YouTube. Skal den også have hat på? Nu har jeg taget et billede, men du kan godt lave hat, hvis det skal vi bare tage et billede. Skal vi lave hat? Yes, sir. Hatten synes jeg skal være rundt op her. Og så bygger vi... Det er bare ovenpå. No, we didn't shoot. Okay, vi skal lige lave en top på hatten nu. Jamen, det skal være højere. Nå, okay. Hvor høj vil du have hatten? Prøv at bygge den 2 blok højere. Den er det. Nu bygger jeg en blok højere. Okay. Sådan der. Nu er det en anden blok højde. Ja, det er godt, det der. Sådan her. Yes. Yes, sir. Yes! Vi skal lige have et screenshot af det igen. Jo, skal den have rødt bånd på? Ej, det skal den ikke. Den er fint. Den er sød. Okay, jeg tager et screenshot. Sådan der, så har jeg taget et screenshot. Nå, hvordan står der screenshot af Minecraft? Det kan jeg ikke huske. Det er F2, hvis det er.
Og F1 for at fjerne det der, så det ikke ser så grimt ud, når det er. Jo. Og den luser. Det er næsten stød. Klar til at svare den? Nej, jeg skal forstå det der til al evighed. Står der. Alt evighed, indtil serveren crasher eller sådan noget. Ja. Jeg ved, hvad vi også skal lave. Hvad? Fyrværkeri. Vi fejrer det lige hurtigt. Jeg kan huske, nu skal jeg lige se, om jeg kan huske det. Jeg kan ikke huske, hvad det Vent lige lidt. Vent lige lidt. Nå, imens vil jeg lige tage en omgang rundt. Så imens tager jeg lige en omgang rundt om snemanden, så folk kan se det. Okay. Du må også gå ind i den. Gider jeg ikke. Okay. Bare for toppen. Okay. Da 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 da. Jeg tænker mig. Go away. Det skulle jeg også. Se, kom her. Mikkel, hvad laver du? Kan jeg ikke bruge skråstreg back? Tænker jeg til dig. Lige nu så du ikke nede under jorden. Hvad? Oh my fucking god, Hannibal! Are you kidding me? Hannibal? Ja, det er bare en person, der hedder Hannibal. Are you kidding me? Lige nu så går du ned i jorden for mig. Hvor? Oh my fucking god. Are you killing me? Det er koldt. Det er koldt. Ja, vi kan se antennen herfra. Okay. Han er bare i fuld gang med sit redstone der. Ja. Jeg tror bare, vi klipper her, sådan, indtil Ole er blevet færdig. Gør det bare det. Mikkel, kan jeg ikke lige få dig til at hive håndtaget? Hvorfor er det noget, der sker på filmen? Ja, nej, jeg skal bare lige tjekke heroppe fra, så skal jeg have et andet til at hive håndtaget. Okay. Ja. Ronk! Hiv i håndtaget! Og sluk. Det forkerte håndtag! Og tænd. Og sluk. Tænd. Jeg tror, det virker. Sluk. Jeg er klar til at blive fyret af sted! Jeg går derned på survival, så skal jeg nok sørge for, at du bliver fyret af sted. Jeg ved ikke, om det her virker, eller om hele verden springer i luften. Okay, folk. 50-50. Okay, folk. Jeg skal ud i rummet nu. Jeg har lidt rejst ud i tiden, og nu skal jeg ud i rummet. Det er et stort øjeblik. Der var bare lige det. Raketten er ikke færdig.
Lige meget. Vi fyrer mig afsted alligevel. Jeg er klar. Okay. Ud i det uendelige univers. Jeg er Superman. Nedtælling klargjort. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Afgang. Op! Ole, hvad sker der? Har du startet den? Nej. Ja. Derfor. Ole, hvad sker der? Der sker ikke noget overhovedet. Må jeg snart komme op i rummet? Hvad sådan? Vent lidt. Jeg er lidt deprimeret i dag. Jeg er deprimeret i dag, så vent lidt. Min kendte julekalender. Hvorfor visker du til dem? Har du sex med dem? Yes. Det er lige det, jeg har. Altså. Oh yes, bitch. Yes. Yes, Ole. Hvad? Ja. Jeg ved, du nyder det. Fyr mig op i stjernerne med dig. Så jeg vil gerne op i stjernerne lige nu. Lad mig komme op til stjernerne med dig. Hvem siger det er dig, jeg snakker til, Ole? Det siger jeg. Jeg graver mig ned. Jeg graver mig ned. Okay, jeg skal sgu ikke grave mig. Jeg er ikke bare smuk. Et øje, en mund. Nej, du er ikke så smuk. Jeg har en karpe. Stort Okay. tillykke. Nu kan jeg bare ikke lige blære mig med, at jeg har en karpe. Okay. Fordi det har du også. Okay. Et tegn på, at vi har været til Minecon. Som vi ikke har været alligevel. Vi har været til Minecon, men vi har så ikke lige været til Minecon alligevel. Vi har været til Minecon, men vi har ikke været til Minecon. Det giver ikke nogen mening. Nej. Jeg finder det til kort. Jeg er snart færdig. Jeg er snart færdig. Ja, okay. Det kan jeg godt, når jeg så snart vil det. Men jeg kom ud derfra. Hvad skal den skal afprøves? Okay, jeg kommer. Der er 10 minutter. Yes, man kan sige. Klar? Er I klar? Jeg ved ikke, om det virker. Ja. Det virkede ikke. Nå, skal vi slutte af, Ole? Nej, vent lige. Om 1 sekund, okay?
Nå, kig væk. Gå over og nyd snemanden, okay? Yeah! Du springer ham ikke i luften. Hvad? Du springer ham ikke i luften, vel? Jeg springer ikke snemanden i luften. Nej, det vil jeg da aldrig kunne finde på. Nej, Det er en ting, jeg mener. Den okay. slipper er altså også ud til at blive sprunget i luften. Det ligner lidt det der Pokémon, ved du hvad? Det kunne godt ligne en Pokémon. Jeg nyder snemanden utrolig meget. Det er også et stort tillykke til dig. Det er også fordi, jeg er bygget. Jeg har været med til det, Ja, det har du. men du har ret, du har bygget den. Jeg havde kunne lave en grimmere snemand. Jeg siger ikke, den er grim, jeg siger, den er pæn. Jeg siger, at jeg kunne have lavet en grimmere snemand. Ja. Det lyder lidt som om din er grim, ikke? Jo. Ja, det er den ikke. Den er smuk. Den er pæn. Ja, det er klart, der er du ret i. Den er ikke grim. Okay. Den er pæn. Ja. Ja. Ligesom den her gave. Den er sikkert også grim. Nå, vil du ikke have den? Jo. Nå, okay. Gorgeous. Du får den på søndag. Nej, på søndag. Ja. Der er måske sådan cirka 2 dage før din fødselsdag, du får den. Ja, okay. Hvor lang tid skal det der tage? Er du i gang med? Nej, Ola. Jeg troede det ikke. Hvor er du henne? Jeg vil lige se, hvor kom du hen? Jeg kom ind i væggen. Åh. Men jeg er jo bare ikke, men jeg er jo normal. Game mode. Jeg er kreativ. Jeg ved godt, hvad du har tænkt dig at pynse på, ikke? Det tror jeg godt, du ved. Du gør sådan uanset hvad, hvor jeg rammer. Eller er det sådan en fælde? Jeg ved ikke, hvorfor nogen der er hvor, der ligger hvor, men så jeg skal prøve at finde ud af det. Den op. 100p på, der ligger 9 TNT-stykker under. Der ligger et TNT-stykke under hver sandstykke. Kom nu. Ja. Godt, så kom hen til mig. Hej. Kom hen til mig. Så lad os se, hvordan du klarer dig. Jeg kunne jo lægge det symmetrisk, men jeg har nogle følge med det. Det finder jeg noget. Nej. Nej, du bliver ind. Din bitch. Uanset hvad, du er død, ikke? Jo, men ligegyldigt hvad, så er du død. Far. Nå, Okay, det må vel være slut på den her. Jeg kommer lige over til jer. Tak fordi I så med. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Husk at kommentere, hvis der er noget. Og ellers subscribe, hvis I kunne lide det her. Og Ole, du sagde, hvad var det, du ville sige her til sidst? Nå jo, undskyld, lad mig lige bygge det. Det var mit fede måde at afsløre det på. Det her, det kommer ikke til at tage lang tid væk. Men det er... Okay. Så må du jo ikke se, hvad jeg bygger. Ja, okay, kom over, Ole. Der er de YouTubere, du må ikke se, hvad jeg bygger, fordi det er en speciel måde at afsløre det på. Okay.
Folk, der ser ude, folk, der ser med der, må ikke se det. Okay. Jeg har tænkt over en ting. Jeg kan bygge det her. Jeg har tænkt over en ting. Okay. Jeg tror bare, jeg vil have mit normale navn på YouTube. Bare Mikkel. Nej, Mikkel Drist. Bare Mikkel Drist. Mikkel Drist. Og vi skal stadig hedde Weed Bros. Ja, Husk at sætte en biblyd ind. det skal jeg nok gøre. Ja, men jeg tænker bare, der er nogen, der er en, der hed i dansk YouTube, der bare hed Alexander Husum. Han hedder også bare sit normale navn, men han bliver kaldt for Husum. Så jeg vil bare hedde Mikkel Drist, fordi jeg bliver kaldt for Drist nogle gange. Drist eller Drist. Jeg kalder mig for Drist. Hvis jeg vidste, hvordan strikket staves, så havde jeg kaldt mig for det. Men jeg ved ikke, hvordan det staves. Drist. Ja. Kan du ikke bare på normale sniblogs? Nej, det er meningen, det skal være sådan der. Du får det at se. Du kan bare hjælpe mig. Jeg ved ikke, hvad der skal stå. Det ved du da. Nå, det er bare fordi, jeg ser det på den anden. Prøv at se, lave et E her. Jeg kan ikke finde ud af, skal det være Og stort? du skal gøre sådan her, i stedet for at lave dem med blokken, så kan bare lave det med stort, ja. Ved du hvad du kan? Du kan bare fylde dem. Jeg skriver bare, og så fylder du ud til din blok høj. Yes, sir. Jeg tror lidt folk har regnet ud, hvad det er. Jamen, du laver dig selv syver. Jeg kan prøve. Ja. Jeg kan prøve at lave censur. Men jeg synes navnet stadig er godt, selvom jeg ikke lige kan kende mig for det. Stadig et godt navn til de to. For dem kan I sammen. Ja. My name is PewDiePie. My name is PewDiePie. Vi skulle have en blokhøj, ikke? Jo. Hvad laver du? Det er sådan, at du har sat de her snitting op i blokstørrelse. Skal vi gøre, så der er sådan et helt hvidt snefelt. Det bliver bare svært at se, hvordan det er. Jamen, du får se hvorfor. Nu kan jeg ikke se, hvad der skal stå her til sidst. Nu klemmer du altså lige over den.
Du kan bare se dem, som ikke er fyldt op til hele blokken. Du kan skal jeg bare godt fylde dem op. Og så skal vi have fyldt det hele det her sted. Men der skal du passe på, fordi der kan du godt få erstattet de her små sneflager med sneblokke, så du skal passe på, hvor du sætter dem. Hvorfor skal det egentlig fyldes ud? For at se. Det er ting, jeg har set på YouTube. Hvad? Ting, jeg har set på YouTube. Okay. Jeg tænkte på at sige det. Jeg ikke har set det. Der er noget her, du ikke har fyldt op. Ah, ja, min fejl. Skal det fyldes helt op? Så i blokshøjde. Men så kan vi ikke se, hvad der står. Hvor Du det får det at se, du får det at se. Okay, jeg stoler på dig. Har du fyldt alt det her over op? Ja, det mener jeg har gjort. Gud, jeg har gjort. Vi er der snart. Der er nogen her, der ikke er fyldt helt op. Det der, det må du altså lige. Det der. Det er Ja. okay. Jesus, jeg skal redigere i morgen, kan jeg godt se. Ej, jeg skal nok redigere i. Det er det irriterende ved YouTube, der er, at man skal redigere sit videoer. Jeg skal redigere. Jeg har mange ting, jeg skal redigere. Det værste er søndag, der vi skal nå at blive færdige med at optage vores kortfilm inden søndag. Inden sådan omkring kl. 3. Der skal jeg nå kl. 3. Så Okay. jeg regner med, at det ikke tager så lang tid. Vi snakker om det i morgen, når du kommer herop. Om de der ting. Med det hele, Ja. med det hele planlægning. Og husk, du skal have en stok og gammel slør med. Og hvis du har en par ryg og nogle nisseure. På ryg tror jeg ikke, jeg kan hjælpe med. Hvad? På ryg tror jeg ikke, jeg kan hjælpe med. Nå, okay, så går det nok. Men disse uger. Slør. Jeg kan tørklæde, vi kan bruge som slør. Ja, bare et andet tørklæde sløragtigt. Og vi skal ikke have nogen geværer. Nej, ikke hvad jeg har en gun. Der er nogle ting herovre, du ikke har fulgt op med. Jamen, det ved jeg godt. Jeg kunne bare ikke lige helt se, hvor... Jeg har min gun, hvis det er, vi skal bruge. Jeg regner ikke med, så meget skal vi bruge. Okay, så skal du herop, så du kan se hele det hvide felt. Ja, hvor er du? Kig ned. Bare op, så du kan se hele det hvide felt, ikke også? Jeg kan se det hele hvide felt. Hvad? Jeg kan se hele det hvide felt. Godt. Ja, der mangler en... Der er sket en fejl lige der. Nå, det går nok. Og der. Og... Og der. der. Måske skal du lige tage den omgang hen ad den anden side også, Ole. Det er nok derfor. Ja. Jeg tror, der sker noget. Ja, smart. Jeg synes, det er en sjov metode. Ja. Jeg regner godt med, at I selv kan gætte jer frem til, hvad der skal stå. Da. Men jeg kan godt... Nej, jeg kan se fejl.
Okay. Skal jeg bare sige det? Eller vil du sige det? Nej, jeg er sådan for, at det er... Der. Okay. Nej, man kan vel bare sige, det forreste bogstav, det er W. Det havde jeg svært med. Det forreste, det er W. Så der skal stå Weed Bros. Weed Bros. Og jeg regner med at skrive det her nede under. Ja, og det er vores kanals navn. Så velkommen til Weed Bros. Ja. Ja. Synes du ikke, det var en fed måde at skrive navn på? Jo, jeg blev lidt i tvivl, når det var, at det hele skulle dækkes. Men ellers så tror jeg nok, vi skal afslutte den her video, Ole. Ja. Så tak fordi I så med. Husk at like, kommentere og subscribe, hvis I vil. Det tvinger ikke til noget, vel Ole? Jo, vi er. Like, hvis det var en god video, og I synes, den var meget sjov. Kommenter, hvis der er noget, og subscribe, hvis I vil se mere af det her. Ellers mit navn, det er Mikkel, og det er Old School Mit navn er Ole. Ole. Old School Ole. Og jeg vil sige tusind tak fordi I så med, og vi ses en anden gang. Og vi er Weed Bros. Weed Bros. Ses en anden gang.